Hej alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag der er jeg over og kører på min nabos ATV'er, som I kan se, og den står lige og får lov at køre lidt. Så derfor skal vi ud og køre. Så vi tager lige nogle handsker på. Jeg ved godt, det er mørkt, men vi må lige være i det er rimelig urealistisk at filme, mens man kører. Men det gør vi, og der bor jeg, og dernede bor nogle nye naboer. Og jeg har lige gjort op til foran af, og faktisk lige på vej hjem til mig for lige vende. Og så får den en tur ellers, så får den ellers en god tur på vej op igen. Så får den lige en lille tur på vej op. Der er naboerne igen. Den har lige stået i 3-4 minutter, og tænkt lidt over 4 minutter. Så det er jo skide lækkert dag. Vi kører lige en tur om haven og lige vender. Så kører vi jo selvfølgelig over til naboerne igen. Jeg kører egentlig bare og filmer hjemme med mig også. Lige nu i hvert fald, og der jeg står nede fra vores krog, og den ligger resten af det, vi har skudt af. Så er der ikke lige kommet en vlog eller en lille video ud med det. Fordi det var bare mega sjovt, fordi jeg virkelig tænkte over, at det skulle vi gøre, så jeg lige vil lave en video, og det er jeg ikke tænkt over, at vi skulle. Derfor kommer der desværre en video nu, eller det er ikke desværre, vil jeg nu ikke kalde det, men en hyggelig lille video, hvor jeg er ude og køre på en anden ATV, og det er bare lige min egen. Det ligner godt min egen, det kan jeg jo. Så ja, derfor er det også hyggeligt at køre og filme, mens man kører. Se, og der kommer en søster i den. Hvad nu, Jasmin? Det går ind for langsomt. For langsomt til hvad? Jamen, den skulle lige stå og knurre lidt. Og så kører du 80 og filmer. Ja. For jeg laver en video med, hvor jeg er ude og kører med en anden ATV, end bare lige min egen. Og jeg ved ikke engang om... Jamen, jeg ved heller ikke, om jeg må køre dernede rent faktisk med den her. Er I rødt igennem søen, eller hvad? Nå, det var lige min søster, der gerne lige ville sige et eller andet til mig. Så nu er det bare lidt... eller hvad nu? Så hun er bedst på tur nu. Jeg lige kører og filmer, mens jeg kører. Okay, det er rimelig glædt. Så kører vi altså lige heromad. Mens jeg laver en video. Det er meget lige nok lige. Så vi bare vinde vi tænder lyset, mens jeg lige kører. Og der er rimelig spor efter jeg har over at køre. Så tænker jeg sikkert, hvad fanden vil du med hans ATV? Ja, det er min nabos ATV, så det er faktisk kun derfor. Og det overligger fabrikken, det kalder vi det. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, men vi kalder det fabrikken. Derovre, det var over at køre med ATV'erne. Jeg fik ikke noget ad for, men det kunne lige sagtens have gjort. Jeg kører og filmer, mens jeg kører. Og det er egentlig bare i min bedste mening. For dele luften, eller
luftfartsperiode sammen med jer derude. Fordi det er faktisk ikke min ATV, jeg kører på. Den er en Kasper'en, og det har min ikke. Det er en anden ATV. Det er rimelig hyggeligt at køre på hans ATV også. Men ja, man kan godt glemme at køre luften hver evig eneste dag, når han kommer hjem. Fordi så vil han jo også gerne selv lige køre på den. Altså, han har savnet nok sine ATV'er, når han ikke er herhjemme. Så derfor, og jeg fryser rigtig meget. Det er koldt, man. Og jeg fryser af helvede til, mand. Så det kan godt være, at jeg håber, at det snart bliver plusgrader igen. Det er 4 minus. Det er ikke så rart, det er 4 minus. Det kan jeg godt mærke på mine hænder. Jeg kan snart ikke køre mere i TV lige nu. Jeg kan det vel. Jeg lufter den ikke i morgen. Jeg lufter den i næste uge. I næste uge bliver det sgu luftet igen. Så i starten i næste uge bliver det luftet igen. Om søndagen. Hvor jeg kommer hjem den 15. Eller de kommer hjem den 15. Så lufter jeg den lige den søndag den 17. Den 14. Der hvor vores dronning ikke er dronning mere. Eller jo, er dronning, men ikke sidder på tronen mere. Eller hvad man kalder det. Eller så får vi en ny konge i stedet for. Eller en ny, der bestemmer over. Så skal jeg hjælpe med at bestemme, så er en konge. Og det kan godt være, at de skal starte min op, og den går ud, og så kører jeg altså den her ind. Fordi det er ret koldt. Så jeg håber, at jeg lytter sig med på den her lille køretur, så jeg håber, I meget vi ses i næste afsnit.